er tilbage, se med nu. Ny verden åbner. Hej og velkommen til Disney-videoen, som jeg har lovet jer alle sammen. Vi starter videoen ud med et brag foran Disney-slottet, hvor der var et flot show. Vi starter ud med Toy Story, som vi alle sammen kan huske fra 1996. De har lavet 2 forskellige forlystelser, som jeg gerne ville vise, men desværre er den ene video alt for mørk til, at man rigtig kan se, hvad der foregår, og den anden var ikke lige skarp nok. Jeg tror godt, at man lige kan se, at jeg kører op i noget. Derfor starter jeg lige med at vise en anden forlystelse, for at vise grundideen med, hvordan jeg kommer ombord på i de forskellige ting. Her er jeg for eksempel på vej ombord på Disneys første forlystelse, der hedder Det Lille Land. Denne video kommer ikke til at vise selve forlystelsen, men hvordan jeg kommer ombord og rundt i Disneylandet. Nu prøver jeg at køre ombord og bemærke pilene, der peger ned på 2 hvide streger. Det er der, at man skal være med sin stol. Bagefter vil jeg gerne lige vise jer den Toy Story video, som jeg troede, der var lidt for mørk. Men jeg tror egentlig godt, at man kan se, at jeg kører ombord på nogenlunde samme måde. Hvis ikke, så kan I se her på den næste forlystelse, som der hedder Den Lille Havfrue. Det er den samme fremgangsmåde. Forlystelsen handler om den film, som vi alle sammen kender, om Ariel, der får ben, så hun kan møde sin prins. Tegnefilmen udkom i 1990. Jeg mødte en skuespiller, der skulle forestille Ariel fra live-action-versionen, der udkom i Danmark den 25. maj 2023. Hun spillede rollen rigtig godt. Man kunne få taget billeder med de forskellige figurer, som Disney tilbød at tage for en. Så man kunne få nogle rigtige professionelle billeder og små videoer, som der er sjove og flotte. Nu vil jeg vise, hvem jeg ellers mødte på turen i Disneyland. Det var nogle steder, hvor der bare stod karakterer fra en tegnefilm, hvor vejen var pyntet op med dragter og andre effekter hele vejen ind til den karakter, man kunne møde. Og nogle andre karakterer gik bare rundt, som man kunne møde. Og nogle karakterer havde sin helt egen show, som man nemt kunne komme ind til som kørestolsbrugere. Og de havde også biografer med nogle 3D-effekter, som var rigtig gode, men man kunne ikke helt fange det på kameraet. Det er man nødt til at opleve live. Imens jeg kørte rundt, var der pyntet meget pænt op til Halloween. Over i butikkerne kunne man købe souvenirs. Vi fik besøgt en restaurant fra Skønheden og Udyret, som var lige som et eventyr. Jeg synes, det var rigtig godt gennemført, og dette kan jeg varmt anbefale. Man føler virkelig, at man træder ind i et slot fra filmen, og der er virkelig mange detaljer. Imens de spillede lidt musik fra filmen, og man sad i den spisesal, som Belle sidder i, så kunne man nyde noget fransk mad, som jeg smagte lidt af. Jeg fik for eksempel lidt snegl og en lækker limonade, og imens man kunne nyde at maden, gik Udyret rundt og hilste på alle gæsterne hvert kvarter. Han vinkede flinkt, når han gik forbi bordene. Det var ligesom at komme med i filmen. Man skal helst booke bord et par dage før, eller så kan man være heldig og få bord den samme dag ligesom os. Lidt sjov fun fact er, at tegnefilmen er fra 1991, og live action er fra 2017. Man kan komme rundt i Disney World på mange forskellige måder. Der er blandt andet et tog, som er meget gammeldags i design, og en nyere, der ligner en overjordisk metro. Man kan tage en helt almindelig bus, og der var husbåd. Og de er alle sammen handicapvenlige, hvor man bliver siddende i sin stol, når man skal på. Jeg vil starte med at fortælle lidt om bussen. Der er lavet en speciel plads til kørestolsbrugeren ved indgangen, så at chaufføren kan se, at man vil med.
Uanset hvilket transportmiddel man vælger, så skal man igennem en sikkerhedstjek, når man er ankommet i en af de forskellige parker. Det minder lidt om en sikkerhedskontrol i lufthavnen, hvor de beder om at se, hvad du har i tasken, hvilket var en mareridt for mig med alt mit udstyr, men det var de ligeglade med. De skulle tjekke det alligevel. Man skulle også have et ID-kort, som man fik lavet ved billetsælget, for de skulle have et fingeraftryk for at sikre, at det var den rette, der brugte kortet. Hvis man tager det gamle tog, så vær forberedt på, at det larmer rigtig meget. Og man kan godt få et chok, hvis man er følsom over for høje og pludselige lyde. Hvis du er elstolsbruger med affjedring, og ikke har så mange kræfter i din krop til at holde dig selv oppe, så skal du ikke tage på safari-turen, som I ser her. Her prøver jeg en safari-tur, og I kan se, hvor meget jeg bliver kastet rundt i stolen. Jeg fik også prøvet en forlystelse i Star Wars-landet. Den var rigtig fed, selvom jeg ikke er den største fan, og der var også handicap-venligt adgang i den første halvdel. Men den anden halvdel var ikke så handicap-venlig, da man skal bæres over i en forlystelsesvogn. Derfor foreslår jeg, at man kan bruge tiden på noget, der er lidt mere hyggeligt, som for eksempel dem, I kan se på billederne her. Nu vil jeg gerne vise jer resten af mine oplevelser. Imens vil jeg afspille en ny sang, som jeg selv har lavet. Mange tak for, at I så den 3. video. Husk at like og subscribe, så jeg ved, om I kan lide denne type video. I næste video kommer det til at handle om Kennedy Space Center. Det bliver så spændende. Klar til at tage dig med, så følg mig bare. Med sjov og alvor, sove videoer og lidt fra min dag. Du ser, hvordan jeg klarer den. Hver udfordring, hvert lag. Så tak fordi du så med. Vi tager turen uanset hvor vi er på vej hen. Med hjulene i gang, min stemme er din guide. Sammen på eventyr, du og jeg side om side. Jeg viser dig hver dag, hvordan jeg står på. Med nye ting jeg prøver, intet er for småt at nå. Læn dig tilbage og nyd hvad du ser. Her er min viden og lidt sjov, der gør verden lidt mere. Så tak fordi du så med. Vi tager turen uanset hvor vi er på vej hen. Med hjulene i gang, min stemme er din guide. Sammen på eventyr, du og jeg side om side. Side om side. Jeg er der plads til grin og til at lære noget nyt. Jeg deler min hverdag, så du får et kig. Med lidt viden, lidt sjov og altid lidt fair. Tak fordi du ser mig, det gør min kanal så kær. Så tak fordi du så med. Vi tager turen uanset hvor vi er på vej hen. Med hjulene i gang, min stemme er din guide. Sammen på eventyr, du og jeg side om side. Og jeg side om side. Plads til grin og til at lære dig noget nyt. Jeg deler min hverdag, så du får et kig. Med lidt viden, lidt sjov og altid lidt fair. Tak fordi du ser mig, det gør min kanal så kær. Så tak fordi du så med. Vi tager turen uanset hvor vi er på vej hen. Med hjulene i gang,
dig side om side.